skjold. Er det ikke nemmere? Højdepunktet inden for min skuespillerkarriere, jeg håber ikke, det har været der endnu. Jeg synes, jeg har rigtig mange højdepunkter. Jeg tror ikke rigtig, jeg tænker over sådan med et højdepunkt, men der er masser af ting, jeg har været rigtig glad for. Jeg synes, altså Nordkraft, som jeg lavede for 10 år siden, er en af de film, jeg er gladest for i virkeligheden. Stadigvæk. Jeg tror, jeg er glad for mange af de ting, jeg har lavet. Flammendes Tårn. Blå Mænd. Jeg er også glad for. Der er ikke én genre, jeg foretrækker. Tværtimod så vil jeg gerne prøve så mange forskellige genrer som muligt. Jeg synes, det er enormt sjovt at prøve både at kunne lave komedie og eller en horrorfilm for nogle år siden og lave tragedier. Og jeg kan enormt godt lide det der med, jeg kan enormt godt lide genre for forskellige former for genre. Kortfilm kan det i forhold til spillefilm, at det kan du kan fortælle flere historier, fordi du skal ikke brede dig ud over så lang tid. Der er mange spillefilm, man ser for eksempel, hvor man tænker, det der burde have været en kortfilm. Den var lige 20 minutter for lang, eller den var lige en halv time for lang. Og kortfilm kan jo netop fortælle en lille historie. Det kan fortælle en lille underfundig historie. Og så kan det også, synes jeg, altså også skal man heller ikke underkende, at kortfilm kan være en ret god øvelse for mange instruktører. Nu skal du være vært i morgen til Off Awards. Ja. Hvad kan vi forvente af dig som vært? Jamen ikke så meget, fordi at det mener jeg faktisk, fordi at jeg synes det i morgen, altså i dag har jeg jo ligesom stået og talt om det jeg laver og om faktisk ligesom jeg spillede spørgsmål til det jeg laver. I morgen der handler det om de film der har været i konkurrence, om de vindere som der er. Så der synes jeg mere at det skal handle om dem. Så jeg vil være der og være glad for at være der. Men det er ikke, i morgen er det ikke mig der er hovedrunden. Der er det filmene på filmfestivalen, og de vinder og de mennesker, som faktisk beskæftiger sig med kortfilm. Fordi det er svært at få lov til at lave en film, og det er hårdt arbejde, og det tager lang tid, og der er ikke særlig mange penge til det. Så når en filmfestival faktisk hylder kortfilm, alle genrer i kortfilm, fra tegnefilm til live-action-film, så skal det hyldes. Så i morgen, der er det filmen, der bliver hyldet, og ikke mig.